Velkommen til Se Hjort, Chart og Tanker. Men først og ikke mindst, den sædvanlige disclaimer. I kan jo bare pause og så læse teksten, så fremt og hvis I har tid og lyst. Til denne uges Chart og Tanker per børsluk 26. august 2011 har jeg valgt at se lidt nærmere på C20, Algabello, Bioporto, Genmap og SAS. SAS, det er jo så DK-delen af den, altså den SAS, der handles på den danske børs. Så hvad med, om vi kaster os over lidt chart og tanker? Vi har så her lidt OMX Copenhagen C20 Index, og vi kan jo se heroppe, hvor vi lukkede den 26. august i 337,12 med et mindre plus, og ja, det gjorde vi jo så. Det vi ser på her, det er en måned, og det er et daily chart. Vi kunne gøre det, at vi zoomer ud og ikke ind. Og det gør vi så ved at gå ud på 10 år. Sådan her. Så kan I så se, hvor de her horisontale linjer, de kommer fra. Stadigvæk det er et daily chart. Og jeg har så også valgt at gøre det, jeg har lagt en FIB ind på. Den har jeg så trukket hernede fra. Og her op til lidt på ekstremerne og med en bred pensel. 50%, det er så cirka det område, hvor vi ligger og tumler rundt pt. Vi ligger samtidig og tumler rundt lige her på et demand område, så jeg forventer da helt klart, at vi finder support her. Og jeg forventer sådan set også, at vi får os et bounce inden for de kommende par uger. Men der er meget politik, og den ene dag, der er euforien stor, og den næste dag er depressionen lige så. Det kan være, at det bliver en lille smule tydeligere, hvis vi lige tager og skifter den om til weekly chart. Sådan her. Og så kan vi jo så zoome ind. 5 år først. Så har vi det her. Der er lidt tydeligere med, hvor vi har vores support, og hvor vi har vores resistance. Det her, det er jo så den lille ø, jeg snakkede om. Vi har også en mindre ø her. Så man kan bokse ind. Det er trading ranges. Vi bragede lige ned igennem denne her. Men vi finder support i området her omkring. Nedad er der en support her omkring. Og så er der en support her omkring. Opad har vi de røde. Der har vi noget modstand ved en 360 stykker og en 380 stykker. Og ja, så er der vist ikke nogen grund til at fundere mere over, hvor langt op eller ned kommer vi. Og det var jo så C20 på et chart, et aktiediagram og indeksdiagram. Her har jeg så valgt at smide C20 instrumenterne ind i det lille regneark, jeg præsenterede jer for sidst. Og vi går 3 uger tilbage. Det har vi herude den 5. august, fredag. Og så kan vi jo så se her, hvor de forskellige C20-aktier lukkede henne. Og hernede har vi så indeks på 375. Og den 26. 337,12. Og det var så et fald på 10,10%. Skal vi tilbage til samme sted, som vi var for 3 uger siden, skal vi altså stige med 11,24%. Så var der jo nogle selskaber, der var regnskabsaktuelle i denne uge, og blandt andet en af dem, det var NKT. Og der kan vi jo så se, hvordan det gik. Vi tordnede i gulvet. Fald fra 222,5 til 182,90 på dagen. Og ja, i forhold til den 5. august er NKT så faldet med ca. 100 kroner. Faktisk faldet med 35,2% og skal altså stige med knap 54%. Bare for at være kommet tilbage til, hvor den var for 3 uger siden. Nu gør vi så det, at vi bevæger os ud i et lidt anderledes hjælpeværktøj. Og her kigger vi så på Algabello. Kan se, den lukkede i 309 kroner. Det har vi her. Og
så kan I jo så ligesom se, hvordan trenden ser ud på det instrument. En anden ting, som er ved at bemærke sig, det er, hvordan er det egentlig med handens volumen. Og vi kan jo så se hernede, at kigger vi på 100 dages snit i kroner, så er gennemsnittet på 3 millioner danske kroner. Så det er altså et instrument, man kan handle, man kan komme ud og ind. Her er vi så på et lidt andet instrument, det er Bioporto, de var også regnskabsaktuelle. Og ja, 100 dages snit i kroner, 285.000. Og så kan man jo hurtigt komme til at forkøbe sig og få problemer med at få solgt. Trenden på det instrument, den lukkede fredag i 5.55, ser jo grangrivelig en smule anderledes ud. Genmap her på samme måde. Igen, vi har lukkekursen her, 36,80 kr. Vi kan se på en gennemsnitsvolumen, knap 3 millioner. Vi kan se, hvordan handelsvolumen i gennemsnit er aftaget på 200 dage, 73.377 styks i gennemsnit. Og inden for de sidste 30 dage er der så kun omsat 61.539 i gennemsnit. Og så her det sidste. Det er SAS DKK, som lukker i 10,40 kr. Og igen har I mulighed for at se, hvordan trenden ser ud. Og det var jo så i virkeligheden uden hjælp fra vores diagram chart. Så dem kaster vi da lige et blik på nu. Vi har Agabello her, og vi har 5 år, og det er weekly. Og nu bladrer vi dem alle sammen igennem på weekly først. Vi kan se, hvor vi ligger henne af. Vi ligger helt hernede omkring en 300-310 stykker, og vi havde en bund her tilbage, og den har vi så været nede og sige goddag til igen. Og så her lidt Bioporto, og igen på samme måde, 5 år, og puha, det er jo så et lidt anderledes chart. Vi kan se, at Bioporto har det med at lave nogle gevaldige ryg op, og så ryger vi hele vejen faktisk tilbage til samme sted. Og igen et mega, mega ryg, og ikke blot tilbage til samme sted, men som endte også en smule under. Og så fik vi også igen her et mega ryg, tilbage, mega ryg, og ja, og nu er vi jo så nærmest tilbage her ved det her område. Vi tager og kaster et blik på, og det kære barn har vi så her. Det kunne minde lidt om det, vi så tidligere med Agabello. Ret højt oppe, og derfra kun en retning, ned og lave en bund her, og så sådan en sød lille champignon top, og nu er vi så tilbage, ikke kun til samme område som her, men faktisk har vi været under og ligger pt. Under det her niveau. Men vi har haft os en klar nedtrend, og ja, weekly chart, muligvis, måske, noget dobbeltbundagtigt. Og så SAS. Ja, men hvad skal man sige om det? Skal huske, at der har været et par store aktieemissioner siden. Vi toppede ud helt heroppe omkring 280 kr. Og ja, antallet af aktier er jo vokset gevaldigt. Så har man lavet lidt split, omvendt split. Og ja, men i hvert fald, SAS hernede, omkring en 10 kroners penge, og vi gør nu det, at vi vælger at gå hele vejen ind på 6 måneder, så har vi den her, og det er så sådan en sød lille inde midt i maven på noget her-agtigt. Man kan gøre det, at man tegner en diagonal linje her, og så kan man så tegne en anden her, så vi har sådan noget, der spidser til agtigt. SAS var også regnskabsaktuelle, og det er måske i virkeligheden en lille smule tydeligere ved at se på daily. Skete som endt her. Breakout, breakaway med et gevaldigt gap. Og her fik vi så nogle horn på. Og ja, tilbage til punktet for breakout. Og så genmap her på
6 måneder daily chartet, så har vi os liggende og rodet her nede. Og ja, der er jo noget magi i de her bunde, der bliver sat 34 kroner. Vi kan se, der blev den gabbet ned, handlet ned og ovenikøbet under 34, men lukket på 34. Sørg mig så, om vi ikke fik os et genbesøg her. Spørgsmålet er, om vi skal hele vejen der ned. Det kan vi jo få en lille smule hjem til at prøve at forudse ved at smide nogle indicators og oscillators på. Det gør jeg ikke pt. Det kan I selv tumle rundt med. Men vi tager lige og kører tilbage til de to sidste, Bioporto og Alk Abello. Og Bioporto har vi så her. Vi går lige en lille smule længere ud. Vi tager den lige på 2 år. Så så den sådan her ud. 2 år tilbage, så havde vi det her gevaldige rekyl, euforien stor og et lille horn på. Gevaldig retrace, og så mark op, og så lige op, lidt mindre lige op, og lidt mindre lige op, og så igen, mærk, horn, og derfra så ruller vi dernede af. Vi ligger her og tumler i det her område. Vi har vores skulder, hoved, skulder på plads. Og ja, om ikke andet, så kan man sige, at den dag i hvert fald kom i spil. Og et target, som kan være lidt besværligt, fordi hvor ligger man lige necklinen. Men target her er opfyldt. Og så her til sidst er Gabello, og igen 2 år. Så det er daily chart. Vi vælger at gå lidt længere ind. 6 måneder. Så har vi den her. Og det er jo selvfølgelig for at finde ud af, jamen, hvor ligger vi henad? Ligger vi i nærheden af noget udbudsområde? Noget modstand? Ja, altså vi har et range. Og i virkeligheden her. Så vi ligger med kursen her og tykker løs. Bemærk dem her. Lange, lange haler. Og ja, skægt nok. Hvem får solgt i et område her og her og her, og ofte i rigtig, rigtig mange af de danske instrumenter. Det gjorde som endt Nordnetter, E-Trader og Saxo Folk. Og Alcabello her med lidt yderligere hjælp. Det er et Bollinger Band. Det er en MACD. Og det er en RSI. Vi ligger i toppen af båndet. Vi ligger over Simple Moving Average 20. Og hvis I husker, hvordan farverne så ud på trendværktøjet, mit lille regneark, jamen så er det da muligvis en kandidat. Men inden vi takker af for denne gang, så vil jeg da lige benytte lejligheden til at byde jer velkommen til IFTA. Tag fat. Eller hvad I nu vil, hvor ja, I kan jo læse lidt. Det handler blandt andet om dette, dine penge, de 3 P'er. Og de skulle jo gerne føre os frem til noget profit, men det kræver, at vi har lidt styr på nogle forskellige ting undervejs i pengedelen. Noget med kapital, noget med risiko, noget med kontrol. Og ja, her noget med eksekver, planlæg og overvåg. Det er under en plandel. Og sidst, men ikke mindst, så er der noget med nogle begivenheder. Noget, skal vi kalde det, psykologi, som måske også skal på plads. Og dette var så lidt fra C. Hjort, over and out.